Ja, så er vi her i pludselig i San Francisco International. Og nu er vi på tredje sal, og skal lige finde vores tog, som skal køre os videre frem til, hvor vi skal låne en bil. Og det bliver skidegodt. Vi har lige fløjet tværs over USA, og vi er nok lidt trætte, men vi har klaret det rigtig godt. Spændingen er stor. Lige nu holder der en Ford Mustang, 6 cylinder, klar til at give den gas i på automatgear. Endnu en udfordring ved den her fantastiske tur. Så vi ses